Hej og velkommen til et map review med mig, Charlie, på et map, der hedder Mishim. Og det er lavet af en modder, der hedder Rich IF, tror jeg hedder det. Jeg håber, det er rigtigt udtalt. Det er til små og mellemstore maskiner, altså designet til. Og vi trykker lige kortet frem. Det var ikke der, det var der. Det var det her kort, jeg vil have frem. Vi starter herop. Se, mappet, det er sådan, det fylder ikke det hele her, det er faktisk ikke særlig stort. Men nu må vi se, hvor stort det så er, fordi normalvis så fylder det jo hele det her. Men det kan være, det er, ja, hvad ved jeg, det er et minimap. Men vores gård, den ligger, hovedgården, den ligger heroppe, tryk lige på X, så kan vi se, hvad vi ejer. Vi ejer det heroppe, det er hovedgården, og så har vi to marker her, og så har vi over ved. Der er faktisk heste herovre. Jeg trykker lige X væk igen. Plus at der er et sell point herovre. Og så er der heste herovre. Og så har vi heroppe vores hovedgård. Hvor vi har får hernede. Vores hovedhus. Kyllinger. Køer. Og gris. Og vi har tankstation. Og vi har vores silo. Og så kan I så se rundt på mappet her. Animal dealer, grain mill, lime station, agri LB og sawmill. Biogas ligger herovre. Og så er der agroma og barn. Og det er, hvad der er af sell points, som jeg sådan lige umiddelbart. Der skulle være cirka 5, hvad jeg kan læse mig frem til. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det kommer an på, hvordan man tæller dem selvfølgelig. BGR'en er jo ikke som sådan et sell point, og så alligevel. Der er 8 græsmarker, vil sige 1, 2, og 3, 4, 5, 6, 7 og 8 græsarealer. Og hvad koster så nogle? De koster 86.000 og 100.000 og 85.000 og 165.000. Så er der noget skov, dem er der også to af. Der er en hernede, koster 300.000, og her er en op, der koster 236.000. Så skal vi se, hvad markerne koster. Hvis vi tager mark 10, den koster 166.000 og 123 for 29, og så tager vi en lille en, 33.000, lidt større, 72, så okay, fair priser, må man sige. Lad os lige se, hvad vi kan få for vores afgrøde. Der kommer selvfølgelig også, der er selvfølgelig 6 sell points herinde. Spinery, ja, det ved jeg ikke, det er jo kun hul, man kan sælge der, men sojabønner, 1600 er højeste pris her, så okay, alle standards, afgrøder, og så er der tilføjet et eller andet her, og det ved jeg rent faktisk ikke, hvad det er, men det kan være, vi kan få lov til at se det her ud. Jo, det er vermehrungsgræs, det vil sige, at det er en tysker, der har lavet det her, det er noget græs, græsfrø, tror jeg, det hedder, hvis ikke tager helt fejl. Hvordan det fungerer, det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan også læse mig frem til, at der er en snowmask for seasons. Så der står ikke decideret, at mappet er seasons ready. Men når der er blevet lavet en snowmask til det, så vil jeg mene, at det var seasons ready. Så det håber jeg, at det er rigtigt. Vi prøver lige at se her, om der skulle gerne være flere. Nej, det er det ikke. Godt, så hopper vi ud. Vi tager lige det kort der væk. Så her, der starter vi. Der står nogle lader, og der står så også en spreder. Vi kan selvfølgelig også lige hurtigt, fordi i stedet for at vi skal rende rundt og lede efter, hvad vi har udstyr, kunne vi selvfølgelig også lige tage en hurtig gennemgang af vores udstyr. Vi har en Armatrack 1104 mini-traktor. Vi har en Case Puma 185. Vi har en New Holland T6. Og vi har en Rothschild Marsh 330, en Strautmann SEK, SEK, ikke en SEK, men SEK 802. Vi har en Powerstream 500 skærbord til vores Rothschild Marsh, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det der. Vi har en Agromesh Plov, M fuger ser du til, og vi har en Kultimer, en Kyn Kultimer, må være en 3 meters kultivator, og så har vi en 3 meters Fastat Spirit såmaskine, og så er vores fertilizer spreder. Vi har en møgspreder, en Farmtech Superfax 800, en KYG
MD4411 græsklipper og en Vicon Fanex ja, det ved jeg, 604 græsvander. Og her har vi en windrower, en riv, en 4 meters pottinger, top 462. Vi har en frontloader med skovl fra Stol, en pallet fork og et ballastbyd. Vi har selvfølgelig også en skærbordsvogn, vi har en vægt, og så kommer kostallen og de forskellige, ja, chicken coop. Det var en ny en, den har jeg ikke set før. Den synes jeg ser lidt spændende ud, fordi det er ikke en standard i hvert fald. Og så har vi selvfølgelig heste og, hvad hedder det, får, grise og køer. Så har vi selvfølgelig et hundehus og en silo til multifruits, og det er fordi, at igen, vi har det der frøgræs. Tror jeg nok, det hedder, altså må I rette mig. Vi har workshop, vi har en sleep trigger. Vi har åbenbart ikke noget farmhouse. Ser det ikke ud til? Så vi har bare en sleep trigger. Kan jeg vide, hvor den er så? Det kunne jeg godt tænke mig lige at vide. Den må jo så være dernede. Det vil sige, hvis vi går den her vej. Og ned af den lille. Høj, nu skal jeg ikke løbe alt for stærkt her. Og så lige, er den derinde? Det er der. Og der har vi en hund. Hej! Nå, den kan åbenbart flyve. Der har vi sleep triggeren. Der er der noget med, at vi kan gøre et eller andet med den her lille hund her. Hvor er det dens hundehus? Det er henne. Vi trykker lige på F1, fordi så kan det være, at vi kan få det frem. Det kan vi ikke. Jo. Kom. Og så trykker vi på R. Ja, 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 det er godt med dig. Så trykker vi igen. Gå hjem. Så skal vi se. Nå, der var den. Så kan vi gå hen og tage bolden. Vi kan lige fodre den en gang. Værsgo. Og en dygtig lille hund. Og så er der den her lille bold, og den kan vi kaste med. Værsgo. Så løber den. Ah, det var næsten også ondt, når den er i gang med at spise. Nå. Hvad har vi herinde? Det er også en eller anden trigger. Det må være hønsehuset. Ja, løb du? Ja, nej. Jo, okay, så skidt det. Vi tager en tur med. Så kaster vi den derover, og så løber vi. Der står noget udstyr med der, og så er der en lade. Her er det der hønsehus. Det var der et eller andet sted. Lidt fedt, faktisk. Nej, nu stop. Nu gider vi ikke mere. Jeg sagde, at du skulle komme. Gå hjem. Sådan. Farveler. Hjem lidt den anden vej. Et fedt hønsehus. Lidt anderledes. Det må jo komme æg ud derom, tror jeg. Og så her, der er det nok, hvor man kan købe dem. Og herinde, der skal vi selvfølgelig hælde korn i. Fedt hønsehus. Nu lader jeg ikke lige mærke til, hvor mange der var plads til. Og herovre der er der et eller andet skur. Er det noget, vi kan lukke? Nej. Ja, det ved jeg ikke, hvad det er til. Ja, et skur af en eller anden art selvfølgelig. Og der er noget opbevaring der til venstre. Vi løber lige op ad bakken en gang. Så kommer vi herop. Åh, nogle fede lader. Kan de åbne og lukke, eller hvordan ser det ud med det? Åh, det var ikke traktoren. Jeg skulle komme ind i traktoren. Jeg skulle bare se, om jeg kunne åbne og lukke lågerne her. Det kan man ikke. Der er i hvert fald noget diesel der, tror jeg. Her er der også. Her er der workshop. Ej, hvor fed. Og herinde, der holder frontlæsseren, og der er en reol, hvor alle tingene står i. Nej, hvor det er fedt organiseret, altså. Byggematerialer, okay. Så ligger der nogle lader her også, hvor der står noget udstyr. Jeg kommer til at løbe lidt stærkt her, det. Og vores majtasker, og nogle flere lader, og vi har en silo bunker herover, tænker jeg, eller nej, det er nok fra køerne af. At de smider deres manure her. Kan vi lukke op herinde og kigge? Prøv lige på det hen. Nej, det kan vi ikke. Eller kan vi? Det kan være, jeg trykker på en forkert knap. Nej, det kan vi ikke. Vi kan kigge ind til køren den vej der. Det er også fint. Og hvad har vi ham bagved? Der var ikke noget. Der jo, der kan vi så hente vores gylle. Højst sandsynligt også vores mælk. Eller så er det måske her. Det ved jeg ikke helt præcis, men det må man lige finde ud af, hvis man gør en spiller. Så er der igen vores silo, den er her. Og herover der kommer vi så over til togmaskinen og så videre. Og hernede bagved. Der tror jeg, det er manure eller møgstakken fra grisen er, fordi
Der er et, det er, hvor meget gris der er derinde. Så er der igen en stor lade der, og det er bagsiden af den anden lade, som vi havde kigget på. Nu løber jeg lige igen, det var da træls, at den skal løbe så stærkt. Det er ind til grisene. Det ser også meget fint ud. Så tror jeg faktisk næsten, vi har været rundt over det hele. Bortset fra, at vi har ikke set nogen får endnu. Vi løber lige en tur ned her. Det må så være hernede. Vi ud. Der er så en kæmpe plads, der kan vi i hvert fald udvide på her. Super lækkert. Så løber vi lige en gang. Der er foran lige hernede bagved. Det er en standard en. Ja, det ser nu alligevel godt ud. Det synes jeg, det er ikke tosset det her. Nå, lad os komme tilbage igen. Og så shoppen, den lå næsten ved siden af, hvad hedder det, det andet. Så jeg tænker, vi hopper lige ind og køber en bil, fordi det havde vi nemlig ikke. Vi tager bare den gamle her, og så i dagens anledning, så tager vi en i. Ja, vi tager en orange. Stara. Vi kan købe den nu, eller hvad gjorde jeg? Det gjorde jeg da ikke. Vi prøver lige igen. Jeg fik ikke trykket. Det er de der tykke fingre der. Jeg skulle trykke på den der, og så skulle jeg trykke på den der. Sådan. Sådan der. Så kører vi ud, og vi tager lige og kigger hurtigt på, hvor vi skal hen af. Jeg tænker, at vi kører ud og så til venstre, og ned og rundt, og så ned forbi der, og op til biogas, og så hjem igen selvfølgelig. Så har vi set det meste, undtagen lige den der. Men vi holder ved shoppen, og der er der en tankstation herover til. Det var ikke den der, jeg skulle frem, det var den der. Der er en tankstation lige her. Der skal vi ikke ind, vi har masser af sprit på, så vi kører ud her. Og så kører vi over og ser vores... Vi skal ind med det samme her. Det er hestefolden. Og the barn, det må være derinde. Så det er lige rundt en gang her, der er op, plads til lidt opbevaring af nogle maskiner og noget. Super lækkert. Og en stor lade her ved siden af os, også noget rigtig flot. Der er blevet gjort noget ud af de bygninger her. Det er mega fedt. Nå, men lad os komme ud på vejen igen. Vi skal lige huske at blinke en gang. Kigger vi os lige for, selvfølgelig. Jeg har ikke set noget trafik endnu. Der er også en lille lade der til opbevaring, hvis man nu har et eller andet... hvad hedder det? Ja, maskineri, man skal lige have set stå, fordi at man er nødt til at stoppe sit arbejde. Nu skal vi huske at blinke igen. Det var lidt sent at komme i tanke om det, Charlie. Nå, vi kører ned her, og man kan faktisk ikke se så meget herindefra, så jeg tænker faktisk, vi hopper lige ud en gang, fordi I kan se meget mere herude. Så ligger der en eller anden gammel kirke her. Det ser faktisk rigtig flot ud, det her. Det må jeg sige, det er mega lækkert. Super flot. Markerne er alligevel sådan rimelig store, synes jeg faktisk. De er ikke mega små heller ikke. Nå, vi kommer ned til Animal Dealer hernede. Og vi lige skal zoome lidt ind igen. Sådan der. Og der drejer vi selvfølgelig lige til venstre en gang. Og ser, ja, det er den typisk standard konfiguration. Hvor man kører ned i enden hernede. Så ligger der samtidig en anden lade hernede eller noget. Og så har man her, hvor man kan sælge og købe. Og så er der et sell point lidt længere frem. Det tager vi selvfølgelig også lige med. Nu skal lige på vejen igen, og så til højre. Og den der gamle ruin, der ligger derovre. Den er altså flot. Så ligger der en lade her med noget selvpoints, et eller andet gennemkørsels haløjsa. I her. Sådan. Det ser mega godt ud. Altså, hvis jeg skulle sige, så ville jeg sige Mi-champ. Fordi det står også, men de siger Mi-champ. Ja, jeg ved ikke, hvordan det skal udtales. Jeg hørte faktisk en englænder sige det. Samtidig der bruger jeg Google Translate, og så skriver jeg det ind der, for at finde ud af, hvordan man skal sige det. Fordi det kan altså godt være lidt svært indimellem. Så nu skal vi lige tjekke, hvilken vej vi skal. Nu skal ikke gemme, du skal bare tage kortet frem. Jamen, ved du hvad? Vi skal den vej der. Vi skal lidt højere op, fordi det er ind til marken. Så vi skal lige herop, hvor der så kommer et
Og vi lige skal kigge en gang og blinke. Hvordan? Så huskede vi det. Så kører vi ned forbi mark 3 på venstre side og mark 9 på højre. Mark 3, der som vi ligesom se. Og det er altså ikke, de er så små er de heller ikke. Det ligner faktisk lidt samme map-stil, som mit Let's Play, det kører på, det er Oberkrebak. Det ved jeg heller ikke, om jeg siger rigtigt, men ja. Det er tegnet på samme måde med vejene, kan jeg se. Så det kunne faktisk godt gå hen og ske, at det var den samme person. Det skal jeg nok lige tjekke lige om et øjeblik. Nu drejer vi lige. Hey, der må vi faktisk ikke køre her, stoler. Kan det virkelig passe? Vi bakker lige en gang og kigger. Jeg tror nok lige, vi sniger os igennem alligevel. Ja. Ingen biler, ingen motorcykler. Vi håber, vi slipper for en bøde. Ude i virkeligheden, der må man jo ikke gøre sådan noget. Jamen, altså hellere have en bil køre igennem her som en stor traktor. Men okay. Så har vi et sellpoint herinde, og det er... Lad os lige se. The Spinery. Det har jeg ikke glemt. Det er spinneriet på dansk, og vi skal op her langs med mark 26, som vi ser ud til højre derude. Og Oberkrebak-mappet er jo også et mindre map. Det fylder jo heller ikke det hele. Men jeg tror nu nok, det her map her, det er lidt større faktisk, som det. Vi skal lige dreje af her, for vi skal ind til BGA'en. Sådan. Og der er, hvad har vi her? To store øresiloer. Eller bunkersiloer, de er godt nok store. Der er plads til noget i. Og almindelig aftapning der til højre, og indputning, eller hvad kalder man det der, hvor man putter ind der til venstre. Der ligger nogle små markveje hister her, og nu kunne vi egentlig godt lige prøve at køre den der, fordi vi vender lige rundt en gang. Så må vi lige ud i botanikken. Sådan. Og så tager vi lige at køre ind. Der var det, jeg ville ind. Lige se noget andet. Så tager vi lige... skal vi så lige have kortet frem, så jeg kan se, hvor jeg kører hen. Se, så kan vi lige prøve at køre en tur ned i skoven. Det kunne vi godt. Og der er også en sø heroppe bagved. Den kunne vi egentlig også godt lige tjekke ud, hvordan det ser ud. Så lige tjekke, hvor store de der græsområder, der de egentlig er. Hvis vi nu kører ind her. Nu kører vi så godt nok et sted, hvor man ikke har meningen, man skal køre. Men hvis man skal ud i skoven, så er man nødt til at køre den her vej. Og jeg ved ikke, hvordan vi skal komme ud i skoven ellers. Men prøv lige at liste op her. Vi kører trods alt i en pickup truck. Så hopper vi lige ud en gang, og så kigger vi. Ja, prøv nu at se. Vi kan godt være, at vi kan komme højere op her. Det kan være, der er bedre udsigt deroppe. Men det bliver altså ikke i dag, vi skal det. Vi bakker lige en gang her, så lige pas på, at vi ikke kommer til at køre ind i nogle træer. Så kører vi lige så stille og roligt ned igen. Og så skal vi over se den der sø. Ja, det er godt, det er en firehjulstræk, det her. Ikke en eller anden gammel bil, der er sænket helt vildt. Den kan jo ikke køre nogen steder snart. Så nu kører vi ned her, og så kører vi til højre. Og her på de her markvej, der tror jeg ikke, det er nødvendigt, vi blinker. Så kommer vi ned til en eller anden form for å, eller noget, som løber over til den her sø. Og der er også en bro. Er det den, vi kørte over før? Nej, det tror jeg faktisk ikke, det er. 15 tons. Og der må vi i hvert fald godt køre over. Ellers så tror jeg da vist, jeg skal på slankekur. Men vi kigger lige. Prøv lige at se en gang. Det er altså godt nok flot. Der er blevet kredset lidt for nogle detaljer her. Det må man sige. Vi kører op til søen og kigger. Hvis vi kan finde vej derop. Vi skal hen forbi vores skår, og så op bagved, kan jeg se. Kommer vi forbi vores får, og så drejer vi ind her til højre. Køre op på den her plads, hvor der er plads til udvidelse. Og så skal vi igen lige dreje her til op til højre. Det er virkelig... Jeg har godt nok gjort noget ud af det her. Det synes jeg, det er lidt fedt. Faktisk. Sådan der. Og så skal vi se, om vi kan komme derover. Jeg ved ikke lige, hvordan vi gør. Jeg kan ikke se, hvordan vi kommer derfra over til søen.
Det ser ud som om der er en vej, men så alligevel ikke. Hvad vi lige prøver? Der var et eller andet, jeg misser hernede. Vi prøver lige at køre ned igen. Jeg håber, I er med. I nu? Se, vi kan ikke komme den vej der, så vi skal herned. Så skal vi herud. Den her så op. Ja, det kan man da heller ikke. Eller kan vi køre ud her på vores græs? Ja, det må vi jo godt køre på. Der er altså ikke... Nå, det er klippeformationen, der er der. Den kan man ikke køre på, selvfølgelig. Men... Prøv nu lige at se den sø her. Det ser altså bare mega fedt ud, det her. Wow. Så ligger der lige sådan et lille paradis derovre. Det kunne da godt være, at jeg skulle lige tage og hoppe i vandet, og så lige løbe svømme derovre. Det gør vi altså lige. Vi skal lige også se. Så kan vi holde en pause herovre. Der ligger en båd og en bænk og et... Jeg kan vide, om jeg egentlig ejer det her. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide. Nej, det gør jeg ikke. Men det kan jeg nok komme til, hvis jeg trykker her. Nej, det er det ikke nogen. Det er det ikke nogen, der ejer, men wow! Der er både træ og det hele, som man kan lave et lille bål. Fedt. Nå, tilbage igen. Det er i hvert fald et mega fedt map. Jeg løber lige over, og så inden jeg hopper ind i bilen, så hiver jeg lige min computer frem, og så tjekker jeg lige, og så vender jeg lige tilbage til jer. Så har jeg fået tjekket ud, hvem der har, og det viser sig faktisk, at det er en og samme modder. Jeg synes nok, jeg kunne kende det på stilen. At det er tegnet på samme måde nede på, hvis man lige tager mappet her engang. Og han laver de her små mods maps, eller små maps, som ikke er så store som normalt. Men han gør virkelig også noget ud af det, så det er til små maskiner, mellem maskiner, vil jeg sige, det her det er. Så men super fedt map. Jeg håber, I har nydt turen sammen med mig. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Og kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.